Yes. Vi skal i dag prøve at arbejde med Whoop App, som er udviklet af spejderne. Og den har tre funktioner. Det ser sådan her ud. Har tre funktioner. Man kan Whoop My, som er sådan en form for gemme, kan man sige. Find mig ude i terrænet. Man kan lave en jagt. Og så kan man spille noget, der hedder bombe. Det vi skal vise i dag, det er jagt. Hvordan man opretter en jagt. Det første man gør, det er, at man klikker på jagten herinde. Og så trykker man på opret ny jagt. Og så kan man så skrive, hvad jagten skal. Vi kalder den vores prøve. Så siger den videre. Mens den finder vores placering. Yes. Når den har fundet ud af, hvor vi er henne i landet, så ser kortet sådan her ud. Og så kan jeg klikke her, hvis jeg gerne vil starte min jagt. Så har jeg fået udgangspunktet for min jagt. Og det, jeg så skal gøre nu, det er, at jeg skal oprette en ny post, og den kan sige her næste at oprette post 1 her. Men det vil jeg ikke. Jeg vil gerne ud og oprette posten. Så vi går ud og opretter posten. Nu er vi nået frem til vores post. Så man kan se, at den blå prik, det er der, hvor vi står nu. Vi starter hernede, og jeg går hernede her. Så trykker jeg på opret post 1 her. Så står der, er du sikker på, at du vil det? Ja, det vil vi gerne. Så kan man vælge ingen quiz eller opret en quiz. Hvis man vælger ingen quiz, så opretter den bare et punkt. Der kommer ikke til at være noget der, og man kan heller ikke efterfølgende gå ind og redigere i det punkt, for eventuelt lægge en opgave ind. Så hvis man skal have en opgave herude, så skal man trykke på opret quiz. Så er der et felt, der hedder spørgsmål, og der er et felt, hvor man tilføjer et billede. Hvis jeg klikker på spørgsmål, så kan jeg skrive et eller andet spørgsmål. Vi skriver, hvad det er, bare fordi. Der. Hernede, der har jeg tre svarmuligheder, og jeg skal finde på noget i alle svarmuligheder. Sådan. Marlene er en palle. Og for at det skal være løgn, så skal jeg også sige, hvem er den, der er den rigtige. Hvis man ikke gør det, jeg bare trykker videre, så siger den, husk at udfylde alle felter og markere det rigtige svar. Okay, så siger vi det om Marlene. Så kommer jeg videre. Nu har jeg fået lov til at oprette post 1. Nu skal jeg oprette post 2. Nu er vi her ved post 2, som er den blå. Den grønne er post 1. Den er oprettet. Så trykker jeg opret post 2. Det vil jeg gerne. Jeg vil også gerne lave en quiz. Sådan. Spørgsmålet skal være på minimum 5 tegn. Okay. Så skal vi jo hen og gøre det. Så gør vi bare sådan. Man kan også tage et billede. Vi prøver. Så kan man vælge fra sit galleri, eller man kan tage et billede. Man kan også fortryde. Nu er post 2 oprettet. Og så kunne man måske sige, at vi vil gerne lave en kort, men det kan man ikke, for der skal være minimum 3 poster. Skal det være. Så vi laver post 3. Vi er nu fremme ved post 3, og på samme måde som før, trykker jeg på opret post her. Er du sikker? Ja. Og der kan man jo, hvis man kommer til at med sin tyk dukkefinger trykke forkert, om man ikke vil have posten her, vælge nej. Men nu vælger vi ja. Og her siger jeg, her skal der ikke være nogen quiz, så vi trykker på ingen quiz. Så opretter den bare et punkt, og så kan vi sige, nu er vi faktisk egentlig færdige. Så trykker jeg på færdig. Er du sikker på, at jeg er færdig? Ja, det er. Så tænker den lidt over det, og så opretter den. Nu skal vi prøve Jans rute her. Så vi går ind og trykker på jagt. Og så skal vi tage den, der hedder prøve. Og så trykker vi start. Så kan vi se her, at vi stort set er der, så vi trykker på OK for at sige, at vi er klar. Og så skal vi finde første post. Man kan se her på kortet, at vi er kommet tættere på, så jo mere vi bevæger os i den rigtige retning, jo færre meter er der hen til næste post. Og man kan begynde at se posten herude ved den grønne, så vi fortsætter i den her retning. Jeg er nået frem til post 1, og jeg skal svare på spørgsmålene. Vi hjælper de her tre valgmuligheder, og vi trykker så, at det er Jan. Så siger den så, at det er forkert, og så kan vi vente og prøve igen.
så får vi mulighed for at svare en gang til. Det er rigtigt. Vi kan skynde os videre. Vi går videre til næste punkt. Vi er nu nået til post 2, og vi kan se, at, at der er cirka en radius på 15 meter, fra hvor vi lavede posten til, at vi fik spørgsmål op på skærmen. Ja, og vi svarer her på spørgsmålet, hvem er det, der er væk? Og det er Palle. Det er rigtigt. Vi skynder os videre. Nu går jeg ind på jakken, og så kan jeg gå ind og finde mine. Her er der en masse, alle dem, man kan se her, det er faktisk nogle whoops, som er blevet lavet herude i området. Det er de nærmeste, der er, man kan se herovre. Og der er nogle, der tester power-up og prøve det, den jeg har lavet. Og det, der står herude, det er, hvor langt at den er væk, altså hvor langt hvad er fra start. Så helt lige nu, der er vi faktisk 170 meter væk fra den, som jeg lavede. Nu trykker jeg på mine, så kan jeg se, det er min. Hvis jeg går ind og trykker på den igen, så kan jeg se, hvornår den er oprettet, og hvem der har oprettet den, og hvor langt den egentlig er, altså selve ruten. Jeg kan også se, hvor mange der har prøvet den, og hvor mange poster der er. Folk kan så også give den ratings, altså hvor meget den er værd. Hvis jeg trykker på scoreboard herover, så kan jeg se, at Marlene hun har været inde og prøve min whoop, og hun har gået den på 264 meter, og det var hun 7 minutter om. Nu vil jeg vise, hvordan at man, når man har lavet en rute, redigerer den. Måden man gør det på, det er, at når jeg har trykket mig ind, og går tilbage en gang, og har fundet den opgave, jeg har lavet, den rute, jeg har lavet, så ser det sådan her ud. Så kan man trykke start, eller man kan trykke redigere. Så kan jeg gå ind på den enkelte post, og trykke på redigere. Og herinde, der vil jeg kunne lave spørgsmål om, jeg vil lave svaremuligheden om, og jeg vil også kunne sætte et nyt billede ind. Det er smart, fordi så har jeg nogle faste ruter, som jeg har lagt ud, og så kan jeg bare ændre opgaven i dem med stadigvæk samme rute. Jeg var ude og afprøve appen her på 7. klasse, og de havde lidt problemer med at finde rundt på kortet i starten. Vi skal se lidt klip her nu. Men vi kan ikke se det. Vi er der. Jeg kan ikke se, hvor vi skal hen. Det er det, så skal vi derovre. Og til miniskoven eller sådan noget, er det ikke det? Nej, det er det så ikke, fordi... Hvad er det her lige her? Det her, det er vejen. Det går vi. Eleverne, arbejdede rigtig progressivt med nogle af de opgaver, og det skal vi se en klip med nu. Ja, så bliver det 400, ja, 45. Er det større end? Og 45, det vil jo så være... Jo, hvis det er større end, så må det være 37. Ja, for det kan ikke være 45, for det er jo tæt på halvdelen. Forkert, lort. Hvad gør vi så? Er det ikke min tvivl? Så venter man. Og så får vi straks. Men det må være, kan det ikke være 125, nej, fordi der stod, hvor meget er 200, hvor meget er større end? Ja, det kan jo ikke være 125. Jo, prøv lige 200. Det kan det ikke. Nej, men det tror jeg heller ikke på, hvad prøver lige. Ej, vi tager 45. Jamen, så forkert, så er jeg ret. Ja, og hvad så? Jamen, vi tager den. Jeg havde ret, Ole. Jeg havde ret. Anden gang. Det er 125%. Det kan jo så godt. Jo, fordi 200 det er det hele. Så har vi alle 100%, og så er det bare de 25% ekstra, som er det. Jeg havde næsten ret, altså. Så, yes. Skynd dig videre. Åh, fej. Kom, den der vej. Oplevede eleverne, at der var problemer med uploading af billedet, hvor opgaven var på. Og det resulterede faktisk i, at de begyndte at gætte. Så vi se et klip her nu. Altså diameteren? Ja, diameteren. Ja. Jeg skulle huske. Men den kommer jo ikke den frem. Så gætter vi. Jeg finder en trup, der er sådan... Vi har været ude på Borg skole. Og det vi fandt ud af, det var, at appen var rigtig god til at evaluere undervisningsmaterialer med. Så det er den rigtig god til. Der hvor den sådan falder lidt igennem, det er med hurtigheden af uploader billederne. Det kan godt skabe lidt problemer, fordi de unge mennesker, de har altså ikke så meget tålmodighed. Så det ender hurtigt ud i, at de bare gætter og tager de der 15 sekunders straf, der er. Men det, der var rigtig godt, det var, at vi så, når de kom længere hen på ruten, så blev de lige pludselig stresset over, at deres andre klassekammerater i den anden gruppe måske kunne have været hurtigere fremme end dem, fordi der er den her tidsfaktor på. Så det var rigtig godt. Det må jeg sige.